Lukas, kan du godt lide makrel? Om jeg kan lide makrel eller hvad? Jeg kan fucking godt lide makrel. Det er rådejt, mand. Jeg kan spise det rent. Lige nu kan jeg spise det rent, mand. Det er helt vildt. Smør. Hvor er det smør, mand? Jeg ved ikke. Ej, prøv at se. Lukas. Makrel, mand! Fuck, mand! Makrel, mand! Øj, mand, jeg har glædet mig til det her. Det er bare helt vildt, mand. Smager det godt, Lukas? Top dollar. Giver du så ikke en smag? Pisseområdet. Anders, hedder du ikke Anders? Jo.